Hej, mit navn det er Heino Holm Knudsen. Jeg spiller for Viborg Håndbolds herre, og jeg vil ønske jer rigtig glædelig jul derude. Og så synes jeg, at I skal kigge forbi Viborg Stadionhal. Det er rigtig koldt derude i øjeblikket. Masser af sne og is, og hvad med at kigge forbi hallen og få en god gang varme? Vi skal nok sørge for at få fyret op under jer. Dagens spørgsmål, det er, hvad hedder direktøren for Spar Nord i Viborg? Og svaret, det kan findes. Her kommer lidt hjælp. www.sparnord.dk/viborg